Hey. Jeg tænkte at filme min lejlighed lidt. Her er døren, man kommer ind af. Kommer ind til her. Her har vi sådan lidt spisebord. Stuen. Herude har vi køkkenet. En meget fin mikro, hvilket jeg savnede sidste gang. Et lille sted, man kan sidde. Køleskab. Og så herude har vi sådan et vaskerum. Og et lille skab. Ja. Så har jeg lige fået en ny roommate i går, som bor herinde. Vi filmer lige hurtigt her. Så har vi første toilet her med badekar og sådan og sådan. Så går vi ned ad gangen. Så har vi vores næste toilet, som er sådan mit toilet, men jeg bader i det andet toilet. Så fint, mine ting. Så har vi et tredje rum, som jeg ikke rigtig ved endnu, om der er nogen, der skal bo i det eller ej. Og så har vi mit værelse. Mine 2 senge med natbord til. Og mine kæmpe klædeskab, der er også bag døren. Jeg ved ikke, hvorfor den zoomer så meget, den her. Men sådan er det. Så ja, skal vi lige se. Altså, nu er det aften, så jeg tror ikke, man kan se så meget af, balkonen. Sådan lidt hyggeligt. Nej, man kan ikke rigtig se noget som helst. Nej, det kan man ikke. Den vej, dernede. Det, der ligger sådan derude, det er havet, man kan se. Og derfra og op af, så er der sådan nogle bjerge, som der går op af der. Men det kan man ikke rigtig se så godt. Så ja, men det var min lejlighed. Og det var alt for nu.